Halløj. Jeg er taget på tur igen, og i dag der er jeg taget til Tussågård Put'n'Take, som ligger ved Karup. En af mine absolut favoritsøer. Og i dag der skal jeg prøve at teste sådan nogle gummiorm. Bum. Jeg skal ikke huske, jeg mener, det hedder sådan noget MMS. Spoons eller et eller andet, eller de kommer fra. Det er jo lige mig. Men jeg skal i hvert fald nok lige holde jer up to date om, hvordan det fungerer. Og jeg tænker, jeg har sådan lidt en plan om at smide dem efter en bombarder. Og så først og fremmest prøve at lade dem drive, se om det giver noget. Og så ellers bare virkelig lang forfang. Og så så prøve derfra. Se efter, om dybt det hele går. Men vi snakkes ved. Nej, jamen så... Så fik jeg åbnet op for de her, og de lugter af helvede til. Men nu må vi se. Der er i hvert fald blevet smidt en ud. Mit bombarderflot ligger og driver rundt derude lige nu. Så må vi se, om der er en enkelt, der har lyst til at spise den. De minder lidt om... jeg tror, den jeg fik på, det var sådan en ekstra lang en. Det ved jeg sgu ikke, om det er. Men det kan godt være, at man skal prøve en anden en. Findes åbenbart de to udgaver. En med sådan en lang hale på, som åbenbart den, jeg lige fik valgt. Ligner sådan en Berkeley mouse tail, eller hvad de hedder. Hvor man lige... den er utrolig lang. Men nu må vi se. Det kan også være, at jeg skal have smidt en synkende bombarder på. Så jeg kan komme helt ned til bunden med den. Se efter, om de gemmer sig dernede. Men der er jo gerne for at prøve. Men fy for pokker. Nå. Nej, jamen den der gummidyr stems der i dag, det droppede jeg, fordi at der skete ingenting, skete pyt. Men jeg satte jo så en lille sølvfarvet mepspinder på, og så begyndte jeg ellers at få hug. Mistede hedder det jo ikke, men missede en 3-4 hug, men jeg fik der en på land. Super fedt. Så, men jeg har lige 5-7 minutter tilbage igen, og så kæmper vi lige videre. Nå, men nu kommer til sådan en Put'n'Take sø som det her. Og det hele, det er bare skide godt. Det er et pisseflot sted, og det er rigtig lækkert, og vandet er super flot og alt sådan noget. Så kommer man forbi sådan noget der. Hvor dovent individ skal man være for ikke at tage den der og gå lige derover. Kan da se, der ligger også lige sådan en stykke powerbait folie, et eller andet halløj. Cigaretskåret er der også rigeligt af. Ja, nu må folk fandme stramme op. Nå, ja. Det er ikke optimalt. Det er jo så det for i dag. Det bliver til en enkelt. Det er super fint. Det der gummidyrværk der, det skal jeg vist ud og forsøge mig lidt mere med, inden jeg sådan lige kan komme med en ordentlig konklusion på det, fordi det virker interessant. Nu må vi se. Så der er sgu ikke så meget andet at sige. Altså, det var Mips, der klarede ærterne i dag. Og sådan det er jo. Men en på land. Det var fedt. Tak fordi I så med, og hvis I har lyst til at se mere af sådan noget her, så tryk lige abonner, så vil jeg blive utrolig glad, og så får I også updates lige så snart jeg laver flere af de her vlogs, eller hvad man kalder det for. Men tak for i dag. Længere mig.